Det kan simpelthen ikke passe. Er det bare mig, eller er det der en sky? Hvad så? Ambifax her. Og velkommen tilbage til en anden server anmeldelsesvideo. Jeg beklager min manglende content forleden, men der er en masse arbejde omkring min egen server osv., som der ligesom fylder min schema, så jeg skal nok forsøge at lægge lidt mere op, hvis muligt her i fremtiden. Men det her, det er endnu en af de her små anmeldelsesvideoer. De er rigtig hurtige at lave, fordi jeg skal jo bare kunne lave et first look og så give en anmeldelse af en server. Det kan jeg sagtens, og det er ret hurtigt. Hvad snakker jeg om? Lad mig lige snakke. Ret tit sker det ret hurtigt, fordi at first impression af en server, det er alt afgørende for det, jeg laver. Der står nogle informationer her om, at man skal slå clouds fra i indstillinger. Om guys, jeg ved ikke, hvad I laver, men seriøst, det er da dog nemmere bare i stedet for at bede spillerne om at slå clouds fra, så byg prison et sted, hvor folk ikke behøver at slå clouds fra. Det er ikke sværere end det. Seriøst, det kan aldrig være en undskyldning. Der er nogle nye ting tilføjet med noget dusør, og det der, det ødelægger mit OCD, dusør help. Kunne det ikke have været dusør hjælp, eller bare dusør, eller dusør spørgsmålstegn, eller et eller andet. Det der, ikke? Det fucker mit OCD, helt sindssygt. Der er det altså nemmere at holde sig til et sprog ad gangen. Dyrepasseren, Lone, står ved, jeg kan ikke læse det, står ved, det står på rød, det står med rød mørk skrift i et mørkt rum. Står der græsareal eller sådan noget. Jeg kan ikke læse det. Vagtkiste. Nye vagtkister til vagtkisterne. Ah? Når vagterne. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Det er simpelthen rødt herinde. Scoreboard. Nyt scoreboard. Okay. Map. Vi har fået et helt nyt map. Alright. Nye ting tilføjet. Okay, det skulle ikke have stået i bunden her, men okay, fair nok. Lad os se, hvad der er herude. Isolation. Ja, man er meget isoleret. Man er rigtig isoleret her. Det er meget isolerende. at stå nedenunder, nedenunder en glasplade her nedenunder. Det er meget isolerende. Nå, hvad har vi her? Vi har et fint map. Jeg kan faktisk godt lide detaljerne. Det ser louder place ud, det er en firkant. Men alt andet, det ser okay ud. Det virker som om det her map her, det er rushed ind, eller det er i hvert fald ikke bygget af dem, fordi ellers så, eller det skal jeg selvfølgelig gøre mig klog på, men ellers så vil jeg ikke bygge noget som det der, det er altså ikke særlig pænt. Hvad har vi her? Der har vi, hvad har vi heroppe? Silicon 2, okay, så vi har celler herinde, masser af celler, til salg, okay, var det ikke til leje, skulle det ikke have været til leje? Nej, okay, den her video, Den her video her, der har jeg planer om at lave engelske undertekster, så jeg kan gå ned og slå dem til, hvis jeg har lyst. Det er egentlig bare for sjov. Jeg vil prøve at gøre det i nogle af mine videoer i fremtiden, for at se, om det kan lade sig gøre. hvad har vi her? Det er minen. Okay, så vi har dog en mine. Jeg kan lige prøve, jeg starter med nogle ting her. Nu kan jeg prøve at, man får vildt meget jern herinde. Prøv at se, hvor meget jern der er her. Er du ikke sikker på den open prison server eller sådan noget? Det virker slet ikke som en in prison. Det står der så dog ude med et scoreboard der. Der er noget bande. Nej. Bande. Der står ikke noget sted om, hvordan man bruger bande. Eller det kan godt være, at det står i spawn, og jeg har overset det, fordi jeg bare gik direkte ud og tog et kig på serveren. Nu kan jeg gå i spawn og se, om der dukker noget op for bande. Eller noget andet for den sags skyld. Prøver jeg lige at se. Hvad står der på den her liste? Der står ikke noget. Der er ikke noget i spawn om verden regler, eller noget som helst, eller hvad. Ham der, X-Hunter PP, han er ejer. Det er fint, men der står ikke. Det er vigtigt at fortælle, hvem der ejer serveren. Og hvem der er medejer serveren, end det er at fortælle, hvad reglerne er og sådan noget. Hvad fuck er det for en psykologi? Hvorfor er der to ejere? Lumi? 1, 2, 3. Hvor har jeg hørt det navn før? My Life with Minecraft, hvis du ser med på den her video, ikke? Prøv lige at forklare mig, om han ikke stod på din useriøse ejerliste. Jeg med statskarakteren stod på en useriøs ejerliste. Lumi 123, simpelthen. Okay. Ja.
Han, jeg kan huske navnet fra et andet sted før. Her er der i hvert fald en shop. Det kan godt bekymre mig lidt, hvis den står på den der useriøse ejerliste, for det betyder, at han har gjort et eller andet forkert. Men jeg kan ikke gå ind og se det, fordi My Life at Minecraft har lukket hans blog. Så det må jeg lige finde ud af. Der er et casino herovre. Det er fint, men hvorfor alle casinoer ens? Alle casinoer ens. Og så, jeg forstår ikke, hvad de partikler der, de gør godt for. You must have a gold key to use this. Det er en billig måde for at få penge på. Damn. Det, jeg har lidt lyst til at trække det ned, fordi det gør mig så ej, at alle casinoer på alle prison server, de er ens. Seriøst. Altså, det er det samme... Jeg ved ikke, om det er det samme plugin, men det er i hvert fald det samme endertest med grafiske partikler og keys. Og de har ikke engang bothered til at gå ind og lave om på, hvad de forskellige... hvad hedder det? Hvad de forskellige er i config'en. Det er bare... Det er bare engelsk, fordi... Reasons. Det tænder mig af sådan noget. Det gør jeg selvfølgelig heller ikke. Jeg går faktisk heller ikke ind i min config og laver... mine ting om til dansk, det hele. Noget af det gør jeg, ikke det hele. Men man kan da godt i hvert fald lige det der med, når man højreklikker og får en key, eller der står, at man skal have en key osv. Det må egentlig gerne stå på dansk, og så må det også gerne være, at det ikke er det samme plugin, som alle andre bruger. Lav det lidt unikt, prøv at lave lidt omkring det. Og så står de på de samme blocks, alle sammen, står bare på de samme blocks. Jeg synes, alle casinoer ser ens ud. Så er der tre cases. Og så ser de sådan ud. Jeg vil gerne indrømme, at mit casino, når min server åbner, ligner det lidt. Men så alligevel ikke helt. Jeg må ikke forklare for meget, men det er lidt svært at forklare. Men jeg laver da det mindste noget unikt over det. Jeg synes, alle prison casinoer, de er ens. Jeg forstår ikke lige. Nu har vi minet en masse ting. Undskyld, mit keyboard, det larmer. Jeg har fået et nyt. Det er Black Widow keyboard Razer. Og jeg er ikke en tilfreds kunde hos Razer. Fordi at, prøv at se, hver gang jeg trykker på en knap, det larmer vanvittigt meget mere end mit gamle keyboard. Til gengæld så kan I høre, når jeg trykker på knapperne og sådan noget. Men det kan godt irritere helt sindssygt meget. Jeg ved ikke, om jeg udnytter min 14-dages fortidsret. Hej Lumi! Var det ikke ham, der stod på huset, hvis jeg lige skal spørge ham? Ej, det kunne være sjovt, hvis jeg spurgte ham. Hey du, Lumi? jeg tror faktisk, den stod der. Så stod du ikke på My Life at Minecrafts useriøse ejerliste? Wow. Nu spørger han. Han må da selv vide det. Han siger sikkert nej. My Life with Minecraft. My Life with Minecraft. Vi kan ikke sælge de her blocks, så dem laver man åbenbart om til ingots. Og så sælger man dem her. Respekt for at de har lavet chest shop i stedet for det der sindssygt lort. Så prøver jeg at sælge nogle af de her ting. Der kan man ikke sælge. Der kan man sælge. I ved godt, at I kan lave det samme på. I behøver ikke lave to skilte. I kan både lave buy og sell på det samme skilte. Eller det er godt, at I ikke ved det. Hey Lumi. Han nægter at svare. Tænk det nok. Lad mig bare antage for nu, at han stod på den der liste. Jeg er ret sikker på, at det gjorde han. Øjeblik. Ja, han er lidt, jeg tror han er forvirret. Jeg er ret, nu har de selvfølgelig lukket bloggen, så der er ingen mulighed for at gøre noget eftertjek det. Men jeg er altså ret sikker på, at han gjorde det. Okay. Ja, jeg kan huske det der skin. Lumi 123, jeg er pænt sikker på, at han stod der. Nej, skal jeg waffle? Okay. Jeg har aldrig stået der. Det er nu pænt sikker på, du gjorde, men okay. Jeg har sgu ikke været det seriøs. Det vides man ikke. Jeg har sgu ikke været useriøs. Nej. Nej, men hvis du har gjort nogen noget, og du så kommer der an på den liste, altså...
Who am I to judge, right? Oh dear. Jeg er nu egentlig rimelig sikker på, at den stod der. Faktisk, så kan jeg spørge om Malafred Minecraft selv. Om han gjorde det. Jeg prøver at lade være med at sige, hvem jeg er, for jeg tror ikke, han ved, hvem jeg er. Og så vil jeg prøve at plage ham lidt med det. Så kan det være, at han indrømmer det til sidst. Det kunne være meget komisk. Nu prøver vi bare at mine lidt og prøve at spille lidt. Det bedste, altså det vigtigste, når man skal i hvert fald tjekke en prison server ud, det er, at man sørger for, at jeg prøver at være lidt spiller derinde. Prøv at se, hvordan tingene de bliver spillet. Det er ikke nødt til noget bare ved at gå ind og kigge sig omkring og se shoppen og sige, okay, ja, fint. Man skal også prøve det lidt. Se, hvordan det er. Hvad, Pumba? The fuck? Alle vil være fattige om nu, fordi Iron Online, ikke sandt? Hvad så, Lumi? Det der med, han stod på den liste der, det trækker ned. Solgt. Ej, jeg er 100 på. Jeg er 100 på, han stod der. Nu vil vi se, hvor er det lige, at man får 3 hen i shoppen? Jeg vil næsten våge påstå at sige, at han er der. Han stod derinde på den liste. Jeg kan ikke huske, hvad han har gjort. Men ja, det gjorde han. Ja, selvfølgelig trækker jeg det ned, hvis man står på usøgs ejerliste. Det er klart. Men sådan er det. Steam Pickaxe. Oh my god, hvor hedder de server, man skal købe sit træ på. Hvor jeg dog hedder det. Server Science. Hvad koster det? 50? Og så skal det altid være så pissedyrt. Jesus Christ. Grunden til, at jeg hader det, er fordi alle server, de har det sådan, at man skal købe 3 for et eller andet ekstra antal mega mange penge. 2. Så giver det ingen mening, fordi at det er sgu egentlig bare mere en immersive for at have en træfarm. Og nummer 3. Man har fået det et eller andet sted fra et eller andet populær server, som har haft det, og så gør alle små server det. Det pisser mig af. Jeg synes det er mere immersive, hvis man kan skaffe sig træ, så nogenlunde almindeligt. Det skal ikke være svært at skaffe træ. Det skal det ikke på nogen server. Det skal det ikke på en prison server, skal det være på en OP prison server. Og heller ikke på en RP server, ligesom min server den bliver. Det skal være på en eller anden måde, så skal det være simpelt. Super. Men det skal også være lige til. Det er det samme ord, ikke det? Nå, yes, nej, som jeg har sagt, søger ikke vagter lige pt, men du kan altid købe det via Skostar.b, seriøst, kan man købe det via Skostar.b, are you fucking kidding me, det er Skostar.b, altså, are you fucking kidding me, kan man købe det der, for 125 kroner, jeg spørger ham noget på. Hvorfor kan man købe vagt? Du er officielt blevet vagt. GZ, og så spammer en chatten, fordi det gør mig som ejer. Check det ud, guys. Så hvis man kan købe vagt. Søgerne er meget pænt bygget og sådan noget, men Jesus Christ, det trækker ret ned. Altså, hvis nu, at jeg fandt en helt perfekt server, som fik 5 ud af 5 diamanter, ikke? Hvis man så bare kunne købe vagt, så kunne du trække den ned på 3 diamanter. I mine øjne. Det er, altså... Det er virkelig, altså jeg har allerede fundet fejl her, blandt andet, jeg kan ikke se reglerne. Kan man skrive også regler? Regler? Nej. Rules? Det står ikke nogen steder. Det er jeg ikke andet til. Lol. Skal jeg prøve at se. Hvorfor kan man købe vagt? Det giver ingen mening. Hov. Jeg synes ikke, det giver nogen mening, fordi... Altså... Fordi, skal jeg have vort fordi? Næsvis ejer, fair nok. Det er bare den der, skal jeg have vort fordi? Ja, så de har en næsvis ejer, som muligvis ikke stod på useriøse ejerliste. Man kan købe vagt, og man kan ikke, der er ikke nogen regler. Du kan egentlig bare gøre, hvad du har lyst til. Det kan egentlig ikke bande mig for at gøre noget. Jeg kan spamme chatten og skrive fuck dig, din pik og alle mulige ting. Og der er ikke nogen... Der er ikke nogen, der vil gøre noget ved det. Fordi... Der er ikke nogen regler på serveren. Vel? Am I right? Vil du unjam mig, please? Svar. Classic prison server. Jeg prøver at mine lidt. Og så prøver jeg at se, hvad det er ham der Lumi der, han svarer. Står der ejer L der. Skal jeg boble? Vi har valgt... herinde på serveren, at man kan købe vagt, på grund af, at der er så mange, som
som godt vil. Øjne. Jeg skal lige vende mig til det keyboard. Det er derfor, jeg skriver så langsomt. Hvad hedder det? Jeg har lige fået det nye keyboard, og jeg er meget, jeg er tilfreds nok med det sådan kvalitetsmæssigt. Det er godt kvalitet, altså god kvalitet af den slags, men problemet, altså mit største problem, det er, at det larmer, altså helt meget larmer. Kan man selv hæve det der? Skal vi prøve at sælge noget af det, vi har her? Ja! Men jeg tror vist, at vi er ved at komme til en konklusion her. Jeg vil ikke prøve at spille mere. Nu vil jeg prøve at gå over i min celle. Eller prøve at købe noget træ. Ja, det ser ud til, at de har to forskellige shop plugins. Det forvirrer mig også lidt. Det trækker også lidt ned. De har et T-shop herovre, og så har de noget andet noget her. Og det er endda på engelsk. Hvad fuck? Se. Nu se, hvor dyrt det er. Kick. Som jeg har sagt flere gange før, hvis ikke vagter, du kigger ham, fordi han ikke... Seriøst. Det vil jeg ikke engang svare på. Man skal sgu da ikke kigge nogen bare fordi de spørger, om man kan blive vagt. Jeg ved godt, at han har skrevet det før, men så mute ham. Eller prøve at forklare ham på en ordentlig måde, at han ikke skal spørge. Han har ikke på noget tidspunkt sagt til ham, at han ikke må sige det. Der er ikke nogen regler på serveren, så han må gøre, hvad han har lyst til. Er det ikke rigtigt? Jeg kan i hvert fald ikke finde nogen. Hjælper, hvis I finder reglerne, så sig til. Hvad hedder det? Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde det igen. Inden jeg slutter videoen, så skal jeg prøve at se, om jeg kan finde, hvor man kan finde reglerne. Fordi jeg har let her, og der er ikke nogen regler ifølge mig. Nu skal jeg se. Ulovligt. Alt armor, undtagen leder, giver ulovligt. De slet ikke tænkt på det. Ingen regler. Vagtstav. Vagtbil. Vagtbue. Vagtsvær, eller hvad? Der er ingen regler. Nå, der er ingen regler, jeg kan bare være lyst til. det kunne være sjovt at se, om jeg kunne have slutningen videoen gøre et eller andet, for at se, om jeg kan få mig selv bandet. Bare fordi der ikke er nogen regler. Hej. Hej, mate. Det kunne være meget sjovt. Hvor finder jeg reglerne? Vi kan jo prøve at spørge dem. Hvor finder jeg reglerne? Jeg ved ikke, om ham der Lumi, da han var tilføjet til useriøse ejerlisten på My Life at Minecraft. Men det skulle ikke undre mig, hvis han var, fordi han er flabet, han er en smule fræk, han kigger folk, han lige har lyst til at kigge sig ud til, fordi han gider ikke forklare folk på en ordentlig måde, at de ikke må det, de må, eller hvordan reglerne de forholder sig. Man kan købe bag på serveren. Det er selvfølgelig ikke noget med ham at gøre, men han har vel på en eller anden måde valgt det. jeg tror måske, altså den her server her, det er bare et direkte no-go. Det er nok en af de værste server, jeg har reviewet så far. Den er pænt nok bygget og så videre, men ledelsen fungerer ikke. Tja, jeg vil allerede nu give den 0,5 ud af 5 diamanter, fordi den er pænt nok bygget. Og ideen er okay, men der er ikke nogen regler, der er ikke noget information nogen steder. Ejeren, han er useriøs, og... Hvad hedder det? Ja, der er bare et hav af problemer. Og så er den for meget default. Jeg synes, serveren den er alt for meget default. Default casino, default shop. Det er to forskellige shop plugins. Og jeg synes, der er nogle ting, der ikke rigtig hænger sammen og giver mening. Så jeg tror, at det er en fair bedømmelse fra min side af. Hvis I har noget andet at indskyde, så må I jo skrive det i kommentarboksen. Jeg vil rigtig gerne høre jeres personlige mening omkring serveren. Ellers så er der en IP til serveren i beskrivelsen af videoen. I skal have tak, fordi I så med, og tusind tak, fordi I så med min video. Husk at like, comment og subscribe, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.